Alle forsyningskæder virker. I skal ikke være bange for, at vi løber tør for ting. Bum. Men det var frygt. Det var frygt for ikke at kunne få tør numsen. Okay, Danmark, vi er det sted, at man skal være stolt, når man har tjent en milliard på at lave lorte IT-produkter. Det, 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 vi er jo helt off i hele det der show. Hvis det skete i privatlivet, man ville få otte år i fængsel. Hold Jamen hvad nu, hvis du ikke havde alle de biler og sådan noget? ja, øh, yeah. og hvad så? Jeg er faktisk i gang med at sælge nogle af, mine gider ikke. Hvad så? jamen hvad vil folk ikke også tænke? Hvad folk vil tænke, at jeg er røglig glad ved? Og så, så er tegnet med <laughs> øh, det Frederiksen. Ja. det, er ikke en køn tegning, så den er meget realistisk. Velkommen tilbage til Cybersundhed, når teknologi møder mennesket. I dag har vi besøg af Werner Valør. Werner Valør er en af de personer, vi måske kunne passe ned i kassen. Krøllede hjerner. Eller som vi snakkede om, måske er det i virkeligheden et normalt menneske, der prøver at passe ind i et sammenkrøllet samfund. Vi skal snakke om hvordan vi med ægte nysgerrighed kan overvinde frygt, og hvordan vi som børn og voksne kan bevare vores frihed i det her sammenkrøllede samfund, som vi lever i. Og hvordan vi med ægte intentioner helt inde i hjertet mærke efter og sige fra og sige nej, når der kommer nogen og siger til os, at vi skal gøre som alle andre. Velkommen til. Husk at like og subscribe, så vi kan få vores gode budskab, vores gode skæve budskab ud til hele verden. Hver dag jeg vågner og tænder for nyhederne, øh, så undrer man altså, hvorfor, hvorfor de skal prøve at skræmme alle borgere for hvid og mm. Så måske af samme grund, så hører jeg ikke så meget nyheder mere. Nej. Ja. Men du hørte noget i morges? Yeah, ja, var der så anden, der... tænder radioen, og så skal man lige finde noget musik, man kan sidde og lytte til, og så var der alligevel lige en anden nyhed, man ja. skulle høre på, som var sådan fuldstændig irrelevant. Men ja. samme, samme konstruktion. Lad os prøve at skræmme nogen, og så skal vi lige finde en, en modstander i samfundet, og så skal vi ellers bare gå amok. Ja, hvad er meningen med det? Jamen, jeg... Jeg tror, jeg har sådan en kommunikationsbaggrund, og det er jo sådan en meget effektivt kommunikationsværktøj, og vi har også set det op igennem tiden, uden ja. vi bør at snakke om alle mulige verdenskrige og Corona og hvad der ellers har været. Men det der med frygt, det er jo sådan noget, hvor man kan få mennesker til at gøre alt muligt. Ja. Så hvis jeg skræmmer dig og ja. tror dig, så er det der sker et eller andet med dig, og så så kan vi begynde at manipulere dig og korrigere dig og så sende dig i en retning. Jeg synes, kan være en god idé. Ja. Så man kan jo bruge det effektivt som sådan et manipuleringsværktøj. Ja. Og det ved medierne godt. Og det er måske også det, man har kunnet erfare ind over sociale medier og det her med, at man kan producere nyheder meget hurtigere. Mm. Så øh, har vi jo selv opfundet, eller vi har ikke opfundet, men vi har det begreb, der hedder clickbait. Ja. Det er jo nogle journalister og nogle medier, der har tænkt, Gud hold da op. Der var mange besøg den dag. Hvad var det? Nå, det var frygt, vi brugte. Ja. Så jeg tror. Follow the money, follow the clicks, og, og, og det gør, at man simpelthen kan tjene penge på frygt, og det har medierne fundet ud af. Og ja. ellers så var de jo faktisk ved at dø, de, de, de traditionelle, traditionelle medier. medier. Job, du siger det med frygt. Den branche, jeg kommer fra, det er jo det her cybersikkerhed, og der var et begreb, der hedder FOD, og det hedder simpelthen Fear, Uncertainty and Doubt. Og den bedste måde at sælge på, eller ikke den bedste måde, der siger jeg bedste i gåseøjne, ikke? men ja. den mest effektive måde at sælge på, det var jo at tage ud og sige til folk, har du hørt det, der er sket med Mærsk? Og har du hørt dem, der er blevet hacket? Og har du hørt yes. at det, alle de her ting, som, og de andre de er heller ikke, sådan, de er heller ikke så, der, de andre produkter er heller ikke lige så gode og sådan noget. Men nu skal du se, hvad jeg har her. Ikke? Og så åbner man op, og så sidder alle alle armbåndsurene, og ja. siger, her, hvad skal du have? Ikke? Nu har ja. lige stået her og fortalt alt det, for, det forfærdelige i verden, men så sjovt nok, så har jeg så lige taget denne her med, ja. som løser din frygt, ikke? så der så redder dig. Det er jo i virkeligheden en mega usympatisk måde at, at, at leve på, og påvirke folk på, manipulere folk på. Ja. Har du noget fra dit liv, hvor du sådan, udover her i morges, hvor du tænker, at der har du hørt et eller andet, men sådan et eller andet, hvor du så tænker, at det der, det var, det var sgu for meget, altså det var for voldsomt, eller et eller andet... Det er helt sikkert en overordnet betragtning, ja. at det, ved, det, har jeg kunne identificere i mediebilledet, og også når man sådan snakker om, hvis man... Min, jeg har to børn, en på tre og en på otte, men også i... Han går på privatskole. Ja. Der, der, bliver der også nogle gange tegnet et, et billede af nogle børn, som måske er lidt uregjerlige og svære til at få ned. Ja. Og selvom de faktisk på min søns skole er rigtig gode til at lytte, så kan jeg se, at sådan, der er en eller anden tendens til at se nu, hvad der sker, hvis ikke vi gør sådan, i stedet for at sige, okay, men hvorfor gør børnene det? Ja. Er det måske vores undervisningsform, der gør, at de ikke sidder stille? Eller ja. er det fordi, var der meget, hvor de sad og spillede Fortnite, en del af drengene i min søns klasse, og det havde en negativ påvirkning. Og så læste jeg op på nogle af de. Gjorde uh, de det undersøgelser. i skolen, eller var det. Nej, uh, ah, nej, det var ah, der de Og så tog de det hjem. med i skole, ja, ja. Og så, når skolen sluttede, så havde de allerede lavet gaming-aftaler, inden de kom hjem. Så lige snart man kom hjem, løb de op på computeren, for der sad fire forskellige børn, og var klar til at game, Og det blev noget, der tog overhånd. Ja. Fordi der var alle mulige gode ting ved at sidde og spille strategispil, og der er en masse kommunikation, og man lærer, at man kan tale på en anden måde, når man sidder bag tastaturen, end man vil gøre, hvis man står over for folk. Så der er jo en masse ting, hvor man tillærer sig nogle nye kompetencer. Ja. Og det er jo positivt. Ja. Men lige der i det konkrete tilfælde, tog det bare overhånd. Ja. Så der var en del af både piger og drenge, som blev ekskluderet fra ja. de her fire, fem, seks drenge, der sad og spillede og var på teams sammen, og sad og spillede Fortnite. Man skal være 12, de, de er 8. Øh, og jeg, jeg kommer nok fra en skole, hvor ja, ja, der står et eller andet tal foran på DVD'en, når man skulle se en anden film. Ikke? Jeg har set alle og mulige du tænker, film. den der aller ja, piggige... Pig, ja, pig, uh, pig, ja, pig, uh, ja, ja præcis. Ja. Ja. Øh, men tænk, ah at okay, der, der er noget om snakken. Det er en lille smule fra vanedannet. Der var jo nærmest ikke andet, vi kunne sidde og snakke om. Og købe skins, og øh, nu mister han den her crown, hvis ikke han spiller igen. Og der var ja, sådan ja, ja. alle mulige indlejrede adrenalin og behovsskabende adfærd i det spil. Ja. Så i stedet for at sige, ah, vi kan bare spille lidt færre timer, så sagde vi, okay, det, det, det må vi bare lukke ned for. Ja. De er ikke gamle nok. Nej. Og, hvor gamle var de? 8 år. Otte år ja. Og det er jo en personlig ting for familie til familie. Jeg er også sådan, vi er jo frie familier, man må yeah. gøre, hvad man vil. Det skal man jo ikke ind og bestemme. Men der blev sendt en fælles mail ud, ja. hvor der var koordineret mellem alle forældre, at øh, det havde taget overhånd. Og nu vil vi personligt selv luknede, det var der flere, der også var enige i. Og det var jo, fordi der lige pludselig var skabt den her isolation ja. for folk, som sad og spillede meget, og så dem, der ikke kunne være med. Hvordan hænger det sammen med frygt? Er det sådan, hvad tænker du i forhold til frygten for at ikke at være en del af fællesskabet? Ja, det, lige det konkrete var mere, fra mit eget synspunkt, at man skaber en masse unge børn, som ikke kan være en del af fællesskabet, uden for computerspillet. Ja, okay. Og og, og det har, har gjort, at vi så i ændret færre. Men for at hoppe lidt tilbage på sporet omkring frygt, så er det jo ikke sådan, at jeg frygter så meget sådan lige konkret okay. med Fortnite, men det var mere i en, en generel sammenhæng, at det er sådan samfundet er drevet, hvis man ja. ser på medier. Og der er so mig bare mange gange mere effektivt end en traditionel journalist, der sidder og skriver en historie og bor et par dage på det. Der er det jo meget nemmere at bare tage et billede af en eller anden død og ødelæggelse, ja. øh, og så lægge det op, og så kan vi tale om, hvor mange bombefly er blevet skudt ned. Øh, kontra, jamen har vi ikke noget i Danmark, som måske kunne være mere relevant at tage op? Som for eksempel gamingadfærd. Ja. Nu har du været iværksætter, og du har haft seks virksomheder, og du har gjort alle dine ting. Hvor mange har du brugt frygt til at sælge? eller hvordan, hvordan griber du så den der og siger, nej, jeg går rører ikke mere på den der vogn, jeg rører ja. den anden vej? Altså i din verden? For altså den... i, i min verden, der er det jo nogle af de samme mekanismer. Ja. Så øh, når man bruger kommunikation, skal man jo bare være opmærksom på, hvad er det, man gør. Ja. Så for eksempel, da jeg byggede det meget kedelige program, der hed Billy, ja. som var et regnskabsprogram til iværksættere, der var en af de ting, vi slog meget hårdt ned på, det var den spildtid, der går, ved at man har en masse manuelt arbejde. Ja. Men det er jo også en, om ikke det er frygt drevet, men det er jo at prøve at gøre opmærksom på, at der er noget, der ikke giver mening for dig. Ja. Så der har det været mere ud fra sådan en brugervenligt synspunkt og sagt, hvor at I bruger en masse tid på noget, I ikke behøver at bruge tid på, det kan vi gøre endnu bedre. Ja. Så det er den det er den samme mekanisme. Det er jo bare spørgsmålet om hvordan man bruger det. Ja. Men vi jeg vil aldrig gå ud og sige, at pas på hele dit liv falder sammen hvis ikke øh, Nej, for, bortset du, for det det er der da lidt af lige nu ved de der regnskabssystemer, for der får man de der alarmer. Husk nu digitaliseringsloven, og ja. husk nu dit de, den der den du Men når det, du er det ikke samme, lyst. Det, det er det sådan så. lidt at sælge på frygt, ikke? Det er det er ja. frygt. Det er ja. at sige, hvis ikke du er compliant med dit regnskabsprogram her for 1. juli, så kommer bogføringsloven og så kan det være med at Frederik ja. kommer og spiser dig Præcis. til frokost. Ja. Det er det samme. Men det øh, er så fjern, for konsekvensen for der er ikke død og ødelæggelse. Så derfor så tror jeg ikke, det virker. Nej. Der tror jeg meget mere, man kan være i en mere oplysende. Der handler det mere om at, at, vise, der er nogle muligheder derude i markedet. Og det er også sådan, vi altid har brugt vores øh, hvad kan man sige, kommunikation. Der. der er nogle muligheder, hvor du faktisk kan spare en masse penge. Ja. Det er jo ikke noget med, okay, du bliver rig ved at spare en masse penge. Men brug dine penge fornuftigt som iværksætter. Ja. Øh, vi brugte meget, da jeg lavede billigt. Det var, det er meget svært at drive din virksomhed, hvis ikke du forstår tallene. Så det ja. var mere et spørgsmål om at prøve at have en oplysende, nysgerrig adfærd. Ja. Og som iværksætter selv, så ligger man også lidt sit ansigt til den strategi, man kører. Så jeg har altid været sådan taget udgangspunkt i mig selv, okay... Jeg gad sgu ikke at kende de her økonomital, og det ragede mig en par ind ja. min far, som er økonomiuddannet sagde "Hvis ikke du er styr på dine tal, så kan du heller ikke drive din virksomhed." Så det var jo ikke sådan det er en god pointe. Det, det jamen det var det der virkede. Ja. Det var sådan helt, nå ja, okay, men jeg vil jo faktisk gerne drive min virksomhed. Jeg vil gerne have ja. penge, så jeg kan investere i nogle nye virksomheder jeg gerne vil starte. Ja. Så det var jo sådan mere fokuseret på resultatet af at have en god adfærd, gør, at så kan du få en større grad af frihed og ja. lave det du synes er sjovt. Det var nok for mig. Det er et meget bedre budskab. Meget bedre. Ja. ja. Så i virkeligheden så... Sælge... Men det kræver... Undskyld, ja. Det kræver ikke noget, men du det, snakker. Men det kræver jo noget tænketid, Så det er jo ikke bare sådan, hvis jeg bare havde sagt, bror hør, din virksomhed går konkurs, hvis ikke du bruger billigt. Det havde været frygt. Ja. Æ, skat kommer og rundbarberer dig, hvis ikke du bruger billigt. Ja. Men det praler af på folk. Ja. Men hvis man kan, som for eksempel corona, eller krig med Ukraine, og nede gas og strime, alt det, det er jo sådan noget dissideret frygt uden oplysning. Det tog alligevel en del måneder, hvis vi bare tager ned hvad er det, omkring Gazastream og Israel og Palæstina. Æh, det tog lidt tid, at der faktisk var to sider i den krig. Og ja. jeg, jeg, jeg har ikke nok viden Nej. om hver enkelt. Det har ja. jeg virkelig ikke. Men der er to til tango, uanset hvad. Enig. Og det er ikke for at tage nogens parti. Det er bare for sådan... Jeg ved bare, der er to dele. Der ja. er nogle børn, der dør på den ene og den anden side. Og det ja. skal vi... Her, ikke bare minimeret, det skal stoppes, og ja. det skal vi finde en løsning på. Ja. Lad os hjælpe os. Hvordan er det vi ligesom. Og det er jo. krig opstår som det sidste, så der, der er jo en konflikt, der skal håndteres. Ja, altså, man kan sige, det er sgu lidt ligegyldigt, om man lige skal betale lidt ekstra i skat, men, men, det påvirker en, når man ser død og ødelæggelse, og det påvirker en, når man lige pludselig bliver lukket ind i sit eget hjem, fordi man er bange for at gå ud i verden og øh, få influenza, ikke? Og det synes jeg, altså, det er jo, en gradbøjning af den her frygt her, ikke? Og der er, altså, den, er, den er stukket lidt af, frygten. Jamen, ja. det er den, altså der er jo masser af børn, der også har angst, og ja. øh, folk, der ikke kan gå udenfor, uden at have headset på, og sådan noget, fordi man frygter, man, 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 tør heller ikke sige til folk, flytter lige, jeg skal lige få bi og sådan ja. noget. Der, Man tør bare ikke... Der er mange ting, man ikke tør. Ja. Og øhm. det er jo der, hvor corona som frygt blev brugt på en ikke engang yderste decimal, men næsten. Det var jo, hvor at folk blev hjemme, og når du skulle ind til bæren, så skulle du have en mundbind på, og vi alle sammen, eller ikke alle sammen, vidste, lægevidenskaben sagde, de virker ikke, de her mundbind. Jeg var bare sådan, efter 14 dage, rende ikke rundt med, med mundbind, og det var ikke, fordi jeg var militærnægt, eller coronanægt, jeg var bare sådan... Vi, vi, vi kan ikke hamle op mod naturen. Så det er skide irriterende, og ja. det er super ærgerligt også at blive syg. Og der var også nogen, der kunne, hvis man havde alle mulige lungesygdomme, så, så var man udsat. Men vi kan ikke lukke verden ned. Altså, mm. det, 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 Vi må løse det på en mere intelligent måde. Mm. Men det blev lige pludselig et, et greb omkring danskerne. Ja. Og jeg var da selv ked af, at. Danskerne blev taget som gisler, men der var mange, der ikke engang så det. De mm. tænkte, det er det bedste. Så altså, Jeg blev smidt ud af en butik, hvor jeg bare sådan, Hallo, jamen, det hjælper ikke de der mundbind. Øh, og så, så, så købte jeg min, øh, det var i Hi-Fi-klubben, og jeg havde en ordre på 250.000 mm. højtaler til hele mit hjem. Ja. Og jeg var bare tænkt. der, der var ingen mennesker i butikken. Jamen, vi har en regel, og det siger sådan, men, prøv lige at vågne op, prøv lige, altså jeg er ikke syg, og I er ikke syge, og hvis I bliver syge, det bliver I, for I kan ikke undgå, den er der. I bliver syge på et eller andet tidspunkt. Ja. Det er bare med at blive smittet hurtigere, er bedre. jo bedre. Ja, præcis. Men, men, og der var en, så kom der en kunde ind og blandede sig i det, hvor jeg bare tænkte, hey, har I lagt fornuften derhjemme? Så det blev sådan, vi, vi står to meters afstand, hvad fanden tror I, det er for en? Tror I, det er, altså... Ja. Så det blev sådan en overreaktion, men det, jeg kan godt forstå, hvis man render rundt og er... Man... indgivet af frygt, og man virkelig, så kan jeg godt forstå, at man handler så irrationelt. det er jo sådan et ekstremt eksempel på, hvordan man virkelig, altså hvis det er tilfældet, altså hvis nu man leger med tanken om, at det er fodt, fire on search dag, det er sådan, man sælger et eller andet, ikke? Ja. så det er det jo en vanvittig salgstrategi fra, <høntekort> fra farma, ikke? hvis det endelig var, at man skulle gå ned ad den vej. Men jeg ja. har da haft tanken, altså fordi jeg kommer da også fra en, netop fra en verden, hvor man netop kommer og siger, det her det er så farligt, og det er lidt andet, og så på den anden side, så har jeg sjovt nok lige løsningen til dig. Ikke? Ja. Og jeg synes, det er... På, kort, på ekstremt kort tid. Ja. Ja, det gik rimelig stærkt. Det, vi har aldrig udviklet noget på så kort tid, og jeg kan Nej. bare sige, hvorfor der var penge i det. Jamen Hvis ikke der jeg, havde jeg været penge i det, så var det en Nu så jeg, at der var en på, hvad det, på DR, tror jeg, eller det var det TV2, der går, hvor der var en, der havde fået 11 millioner i erstatning for at have taget en af de der vacciner, og hun var blevet dårlig efter meget kort tid. hvor jeg bare tænker, ja, godt, det ikke er mig, der får 11 millioner, ja. <laughs> fordi jeg har ikke taget til de der ja. Altså. Nej, jeg nåede heller aldrig dertil. Jeg tænkte, den, den, den bliver jeg syg af, og så må vi se, hvordan det går. Ja. Jeg havde den vildeste hovedpine i et par dage, og så gik det over. Og så ja, jamen, tænkte, jeg, var, jeg var selv syg et par dage, og så var det... Men, men det er den der idé om frygt. Og, jeg, og, jeg, og det er og det, der jeg, er kernen, fordi der det her, så kan det, der man at være pro og ikke pro. Og man, jeg, var, jeg var totalt neutral i forhold til ja. det der coronashow. Men. men der er ingen tvivl om, at frygten spillede ind der. 100. Kæmpe meget. Det, de fik jo også smagt på det selv ved at sige, nu må I ikke hamstre. Bum, mand. Så tror jeg bare ned ja. til super og ting. Nu skal vi finde ned med at have lidt papir, og vi skal have ekstra meget, for det ja. skal vi ikke løbe tør for. Ja. Det er fjollet. Alle forsyningskæder virker. I skal ikke være bange for, at vi løber tør for ting. Bum. Det var, frygt. Det var ja. frygt for ikke at kunne få tør numsen. Ja, og i virkeligheden var det den der lidt over i uncertainty, i virkeligheden den der usikkerhed, øh, at man ikke ved det. Ja. Så en ting er frygt, men en anden ting, hvis man tager det der for det, og fire uncertainty and doubt, og i virkeligheden usikkerheden, uvidenhed, den er nærmest lige så forfærdelig, eller hvad skal man håndtere den med? Nu, det, vi behøver ikke at vælge mere lige med, covid, men jeg synes, øh, jeg synes, inden vi går videre til, og hvordan snakker vi så med vores børn omkring de her ting? Fordi det kunne jeg godt tænke mig at snakke med dem om, fordi vi, jeg, jeg tror, vi har nogle holdninger til, til børneopdragelse øh, eller børneopvækst, eller hvad man skal kalde det, som er mm. anderledes end andre. Øh, men lige for at tage krigen i mm. Ukraine, fordi der, der nævner du også det her med, ja, der er en krig, men der skal to til tango. Mm. Og lige i den forbindelse der, så sidder jeg også og tænker, okay, der er der igen nogen, der sidder og tjener penge på det? Ikke? Altså sidder ja, der en eller anden... Og jeg ved godt, at jeg er ikke er konspirationsteoretiker eller videre, men der er må... Øh, der er nogen... Follow hvorfor? the money. Hvorfor? Follow the money. Der follow er, the money. Yes. Altså der må være nogen... Altså der er nogen, der tjener penge på det, ikke? Hvis du snakker med, med alle, som har været inden for militæret, så er det jo nu, du skal bede om penge. Ja. Det, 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 der er søndag... Altså, det, det er nu. Det er nu, vi har brug for flere penge til forsvaret. Så de, de... Jeg vil ikke sige, de udnytter, men det er da nu, de skal bede om penge. Det, er jo ikke det er ikke i fredstid, at vi opruster. Så derfor så er der jo mange, der også siger, at Danmark kan komme i krig. Bare sådan, okay, altså, hvad, tror, hvad, hvad skulle de komme og hente i Danmark? Jeg, jeg spørger bare. Hvad, er det, vi har? Vi har ingen rommateriale. Vi, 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 ligger ikke sådan rigtig strategisk. Det kan være, at de snupper Grønland eller, ja. men, eller Island, men, men, men der hele, det, det, det bliver sådan lidt søvdo. Ja, det hele det bliver sådan... Hvad, hvad er det? Men, men jeg kan godt forstå, at det kan jo, du kan få befolkningen til at samle sig, og jeg, jeg gider simpelthen overhovedet ikke at høre det. Altså, det er fint nok. Køb, så I har noget vand derhjemme, og et par dåsepølser i et glas, og lidt majs. Det er så fint. Prøv, prøv lige at tage det stille og roligt. Jamen, Sverige gør det nu. Nå, nu vil vi gerne lytte det, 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 til Sverige. Det, det er et godt argument. Sverige gør det. Ja, men, men under corona. Nu, ja, det er, det er vi skal der. ikke det over. Der skulle vi ikke gøre som svenskerne. Det passer ikke til vores strategi. Nu passer det til mega meget til vores strategi. Nu skal vi gøre som svensk. Det er helt hvor bare sådan rolig, rolig. Ta, ta, ja. Altså, der, bare lige sådan for lige at tage og fjerne alt frygt, eller i hvert fald meget af det. De går på restaurant nede i Kiev. Nu, jeg siger ikke, det er rart at være der. Jeg vil heller ikke rejse der til. Det, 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 det mm. men, men rolig. Tag ja. det lige stille og Lad os trække vejret, ikke? Ja, Lad os lige og det er jo det, der også er i det, hvis... Nu tilbage til virksomhedsdelen, men også til det at leve i samfundet. Hvis du har så meget frygt, kan du jo ikke leve. Nej! Altså, bliver... Og det er jo det, der sker nede i De går på restaurant. Hvor meget, det ved jeg ikke. Jeg har ikke været dernede. Nej. Og jeg, jeg har ikke en, en nyhedskanal, der Nej. bimler og bamler dernede fra. Og den nyhedskanal, der kommer derfra, det er sikkert clickbait, der får dig til at klikke på et eller andet. For det og så er i hvert fald svært at gennemskue. Jeg synes, det der med, at du siger, det er du. For mig ja. der er det ligesom meget, det, er sådan, det det, er overfladisk. Altså, ja. Det er som om, at der er nogen, der har en teori om et eller andet, og så skal vi købe ind på den historie. Mm. Og de der historier og de her teorier, der kan være, de kommer jo ud, og man klikker på dem, og man ser dem. Men hvor mange sætter sig egentlig, altså hvor mange tager der ned og siger, okay, hvordan ser det ud her? Ja. Altså, hvor slemt er det? Ikke? Ja. Og det kan vi jo ikke alle sammen gøre, det ved jeg også godt. Men hvis man ikke har gjort det og set det med sine egne øjne, skal vi så bare stole på det her clickbait, hvor vi ved, der er tusindvis af penge i det? Du får i hvert fald et andet billede end virkeligheden. Så langt. Øh, og, så, ja, og selvfølgelig er krig jo ikke rar. Har det ændret, ændret de her ting på din verdensopfattelse? Æh, når du jeg, ser det? Jeg vil sige, at jeg bliver endnu mere... Øh, stålsat i, at man bliver nødt til at lytte til sig selv og den fornuft, man nu er etableret med. Man bliver nødt til at tage øh, toppen af frygten, når der kommer noget, så sige, okay, vi bliver simpelthen nødt til at sortere det fra. Fordi som du også selv siger, jeg kan jo ikke leve, hvis jeg tager alt det ind, som der er af frygtbilleder derude. Så vil jeg jo for stress. Altså, ja. Stress og angst. Stress og angst, som mange af vores unge også har. Ja. Og som også mennesker, hvor jeg bare tænker, man, altså... For at komme med et andet eksempel. Da jeg rejste til USA i 2012, der øh, spurgte folk, Nå, hvad så? Så siger jeg, hvad mener du? Hvad så? Men, du siger, du har solgt alle dine møbler, du har opsagt din lejlighed, du har to kufferter, og det er de ting, du har nu, og som mm. du ejer. Hvad så? Hvis ikke det går i USA, så spurgte jeg så tilbage til dem, ja, hvad så? De sagde, jamen, hvad nu, hvis det ikke går? Ja. Så stillede jeg spørgsmål tilbage, hvad så? Jamen, og så, så, jeg ved jo godt, hvad det er, ja. Jamen, hvad, hvad gør du så, hvordan, så kommer du hjem, så, har du, så er du jo fejlet, og du har ikke nogen lejlighed at komme hjem til, sådan, så, så køber jeg jo sådan billet tilbage fra USA, ja. finder en lejlighed, hvis jeg ikke har penge til en lejlighed, så, så kan jeg bo hos en ven på en sofa, ja. øh, så går jeg ud og får et helt almindeligt arbejde, hvis det var, hvis det virkelig sådan, at det er skræmmescenarie, prøver og sådan, får et almindeligt job, og så er jeg på fod igen, så er det det, hvad, hvad mener du? Men danskerne, der er jo en iboende, frygt for at miste sit arbejde, gå for hus og hjem og bare sådan en, okay, rolig. Altså jeg, det prøver jeg selvfølgelig også at lære min søn. Øh, vi bor i et rigtig stort hus, og mange fede biler og alt muligt. Og jeg, jeg, jeg vil ikke have forberedt ham, men jeg har sagt, hvad er det vigtigste for dig? Jamen mm. det er dig og mor, og min lille søster og vores kat Mimi, ikke? Jo. That's it. Vi kan bare, vi, vi bare bo i telt, jo. Ja. Ja, ja. Skal vi ikke egentlig prøve det i weekenden? Så det, det kan vi godt. Så kan vi lige tælle ud i haven. Det er fint. Det, det er jo virkelig det der med at være de attach af samfundets normer, som blandt andet indebærer, at du har et job, du har et fint hus, du har bil, sommerhus, du skal på, det er meget vigtigt, du skal også på fire rejser i løbet af året. Alle de ting. Hvis nu man lige lægger det fra sig og siger, okay, det vigtigste må være, at man er sund og rask. Man har det godt mental sundhed. Det aller, aller vigtigste. Ja. Det folk, der spørger, jamen hvad nu, hvis du ikke havde alle de biler og sådan noget? Øh, ja, og hvad så? Jeg er faktisk gang med at sælge nogle af mine gider, ikke. Hvad så? Jamen hvad vil folk ikke også tænke? Hvad folk vil tænke, at jeg er røglig glad ved? Ja. Men så, så det der med at sætte sin krop fri for samfundets strukturer, er virkelig noget, jeg tilskynder helt vildt meget. Nu kom min søn i skole, og der var en, der havde sagt, han var basic. Han har lige fået nogle pissevede sko, og han spiller basket, nogle jorden, alt spiller. Han passer sindssygt meget på dem, og alt er godt. Og, min søn sagde, jamen hvis du synes det, så er det fint nok med mig. Jeg sådan. Har jeg sagt. Men det er jo sådan, det er jo helt sådan, allerede i folk, som de otte ja. år gamle, at der bliver pådyttet nogle normer, om man er basic, eller om man er stilet. 8. klasse. Ja. Så det er bare, det er jo fucking ikke ligegyldigt. Det er okay. ligegyldigt. Jeg kan godt lide den der tanke om at tager sig fra samfundet og så altså være sig selv. Altså, det, det, det er den aller, aller, aller Hvis du kan styre vores sådan, jeg har det godt med mig selv, jeg har det som, jeg nu har det, så kan vi begynde at bygge. Så kan man være, man skal være fri, og det er derfor i alle, for at sige, jeg har nogle biler, jeg har nogle fede Porsche, jeg har nogle, de er hurtige, pisse dyre, alt muligt. I, i dørtrinnet der står der freedom. Det er mit pejlemærke faktisk. Hvis man kan gøre ting, der kan gøre en fri, skal man gøre det. Mm -hmm. Så det, det er sådan, det er min north star, det er den. Det er jo friheden til at købe en fed bil, men det er også sådan, hvorfor er det, at jeg lige træder ind over dørtrin her? Nå, jamen det er fordi jeg har taget nogle valg på et senere, tidligere tidspunkt, som har gjort, at ja, jeg har friheden til at vælge den her bil. Ja. Bilen i sig selv, er nu det, det diverseret. Jeg kan <laughs> godt lide det der, ja, og hvad så? Ja. Altså, det er sådan lidt, øh, som om, at nogen forventer, at der bagefter skal komme en død og ødelæggelse. Jamen, det Fuld kan du ikke, og det er jo farligt, og alle ja. de der ting der, ikke? Pisse du øh, får det ind i din, øh, dine børn også. Jeg har et eksempel fra min egen, som jeg synes er genialt, øh, og det er, at han skal, øh, han skal ned og øh, fotograferes på skolebilledet. Og så siger jeg så til ham, hvad han vil have på. Det var, det var lige meget. Han tog bare det på, han tog på, ikke? Og så, siger jeg, så fik han det tilbage. Hvordan synes du, det ser ud? Det er fint nok. Du er, ikke, du ligeglad, at nej, folk kigger alligevel kun på dem selv. Så han var fuldstændig ligeglad. Ja, han det, det var også spottet. en vild sætning. Det er, kigger jo kun på dem selv. Det er en vild sætning, ja. men det er fedt, at han har det sådan. Jamen og han det, siger, at hvis de kigger på ham, ja hvad så? Nogle gange så tager han bukserne omvendt på. Altså, Nå, og det er bare sådan, det, det er sige, det med vilje eller hvad? Nej, det er bare fordi, det gjorde jeg. Ja. Og det er sådan, og den der, og vi har ikke sådan. det samme søn, det kan vi jo ikke af gode grunde have. Nej. Nej, men det er bare en fed måde at... Ja. Og, og det skal vi ind på, fordi en ting er, at man kan fritsætte sig selv ja. i et samfund, fordi vi to er voksne. Ja. Og vi har levet et liv måske, hvor at, øh, og vi har måske nogle interesser i, at... Altså der er meget af det, du siger, det er sådan lidt sendeagtigt. Ja. Altså, det gør ikke noget at droppe alting, og så tage afsted, og så tage det med videre, man skal bruge. Det er ja. Zen. Ja. Øh, I stedet for, at man skal sådan, du vet, bygge, akkumulere alle de der ting op, frygt og... Øh, sætter sig selv i de der situationer der som ja. øh, og så sætter vi vores børn i de situationer ja. men hvordan tager vi den del af det ikke? fordi det er en af de ting jeg synes der må altså det synes jeg er svært det er ja. at sige til alle jer der klarer øh, som også faktisk på det ene tidspunkt så siger alle jer der klarer også apropos Ukraine men der er vel også nogle i Ukraine der har det dårligt og hvor ved vi fra at det ikke er at det er os der er de onde ja og, så sad, sådan, det, spørgsmål og der sådan, det ved jeg jo ikke. Nej. Altså, fordi jeg, kan jo, jeg er jo kun oplyst ud fra det, der er i, i, de her fantastiske det er jo et medier. Gode spørgsmål. Ja, ja, det er nogle mega gode spørgsmål. Ikke? Og så, hvad svarer man der? Så siger det er en god pointe. Men lad os da lige prøve at gå ind og kigge. Så gik vi ind og studerede det der med, om de var faktisk blevet uenige om den der bro i Kreml og alle de der ting. Og så sad vi lige og kiggede på det. Og så var der nogen, der sagde, at i virkeligheden var det måske Øh, amerikanerne og Ukraine, der havde gjort et eller andet med at bryde en gammel, gammel aftale. Ja. Så måske det der er til... Ja. altså og sådan et eller andet i den stil. Det, ikke? Og jeg sidder sådan og tænker, det ved jeg ikke nok om det, men, men det er da en god pointe at stille spørgsmålet. Og det er jo der, som er pointen i sig selv. Hvis ikke man ved nok om det, som en søn siger, sip, Bare ved du ved det, at ja. jeg ikke ved nok om det. Ja. Og så sige, okay, jeg ved det ikke. Altså, og det er jo ikke, fordi man skal sidde og tale øh, Putin op. Det, det, men... men hvad er det, der skal til for at løse konflikten? Det er meget mere optaget af. Ja. Det er meget mere optaget af, hvem er hvis. Det er sådan også nogle gange, så jeg havde en mentor, og har ham stadigvæk, bor i USA. Han, når jeg begyndte at forklare, ja, vi nåede ikke de omsætningssal og sådan, og sådan, så siger han, hør her, døden har altid en årsag. Hvordan kommer vi videre herfra? Og det, det er igen den der, der st stack af alle mulige ting, vi har oplevet sådan, det er fint, det er fint. okay, vi har havnet det her, hvordan kommer vi videre herfra? For tingene på bordet, så må vi komme videre her. Ja. Altså, hvordan også politikere i Danmark for at tage det ind på hjemmebane, hvordan de kan blive ved at skyde frem og tilbage, hvor jeg bare tænker, fuck, mand, hvorfor snakker I ikke sammen? I repræsenterer alle danskere, vi har vores... Vil I politikere have, at vores børn snakker, som I snakker om hinanden? Nej. Grow up, guys. Ja, snakker om You all, som man siger, ikke? Jo. Det er helt vildt. Nu sidder jeg... Er, jeg har taget noget med. Ja, hvad har du taget med? Inden jeg trækker noget op af hatten. Ja. Det er, en hat. Vi, det er en hat. Det er en hat. Inden jeg trækker noget op af hatten. Jeg har tegnet en tegning. Jeg kan godt lide at sidde og tegne. Jeg ja. er faktisk øh, bedre end, end mange af de kunstnere, som tjener rigtig mange penge på deres tegninger. Men det er der bare ikke andre, der synes. <laughs> det kan jeg godt lide. Men, men jeg er også ligeglad. Ja, ja. Jeg vil gerne se den. Jeg tegner tegninger. De ja. er altid politiske. Ja. Og øh, det er fordi, at kunst kan noget. Og jeg, kommer kom også ud af en kunstnerfamilie. Min tibboldfar hedder PC Skovgård. Ja. Han er ikke lige så kendt som P.S. Krøger, men de kendte hinanden. Ja. Der var en håndfuld gode guldaldermaler. Og PC Skovgård så en af dem. Hans øh, kone, Georgias far, hedder Joachim Skov. Har ikke noget med Skovgård at gøre. Han hedder altså bare Joachim Skov. Ja. Ham kan man se ind i København, siden af Niels Bohr. Ja. For han var med i den forsamling, som var med til at skabe grundloven. Ja. Der var 114 mennesker. Min tip tip oldfar var en af dem. Okay. Det fandme man sejt. Ja, lidt. Og det, det er krogen til, at vi har alle sammen et ansvar. Men, men jeg taget, det, jeg egentlig har taget med, hvad det, er sådan, det? det er en tegning. Nej, nej, det er sjovt, det der. Nej, hvad, hvad er det? Her, det kunne være lidt et symbol på mig selv, ja. der bare står og kigger ind og siger, det fandme er fandme sjovt. Ja. Og så, så er tegningen med <laughs> øh, det Frederiksen. Ja. Det er ikke en køn tegning, så den er meget realistisk. Den, den, den er tegnet i 22, ikke? Jo. Jeg har skrevet mit navn ned under her. Ja. Og som er i fængsel. Ja. Øh, hun, det, det, jeg, jeg ved ikke, om hun skal i fængsel. Øh, det er det ikke pointen med tegning. Det er jo kunst. Ja. Så øh, vi må selv tolke på den der, ikke? Du, man kan, du kan lige se den her. Så man må selv tolke, men, men den kom måske ud af en frustration over, hvor langt kan politikerne gå uden at blive holdt ansvarlig. Langt. Eller straffet for deres fejl? Det er jo nærmest fritaget for det. Kontra hvis jeg som iværksætter, eller som CEO, investor, ejer en virksomhed, hvor lidt jeg kan gå over stregen, eller måske gå over stregen, ja. eller faktisk ikke engang gå over stregen, men blive holdt op, som om jeg er gået over stregen. Det er sådan to forskellige verdener. Og nu ved jeg, at der, der vi har demokratiet, og det, det er det mindst ringe, vi har, jeg har endda selv været med til at skabe grundloven i min familie, hvis man skal strække den, ikke? Ja der sad jeg og tænkte, det er ikke demokratisk, at politikerne kan gå for langt. Det er ikke nok, at vi har det koncept, der hedder, at vi kan give med næse. Eller... Nej. Det, der, der, er simpelthen for, for, langt fra, man begår åbenlyst fejl, til ikke at blive straffet eller strittet ud. Jeg vil næsten kunne overleve og sige, okay, så længe de ikke har skabt de steder død og ødelæggelse, altså sådan kriminelle handlinger, så synes jeg næsten, det er nok straf at sige, du bliver frataget af at være politiker i Danmark. Der mangler nogle sanktioner, som gør, at vi holder dem ansvarlige. Dermed, okay. vi, vi behøver omvendt ikke at gå ned i at granske i deres personlige forhold, og nærmest for 30 år siden, altså da, nu var der Alex Vandenslag, vores kommende statsminister, hvis det stod til mig, og jeg, jeg tror også, han ender med at blive det. Øh, Af altså strategiske årsager giver det jo ikke mening at gå og snakke om, at, at, at det mener han også selv. Men, men der, der er i hvert fald en potentiale. Han havde, havde boet ikke for mange dage i København kontra Sønderjylland, eller noget i den dur, hvor det var sådan... Det, det, han skal selvfølgelig overholde reglerne, men pas lige på, at detaljen ikke fjerner helheden. Han er ikke... Så meget har det ikke været fejl i det. Men, men lad os lige prøve at kigge på, hvordan der blev slagtet en hel sektor inden for mink. Lad os lige blive fokuseret på, hvad blev der sagt på hvilke tidspunkter. Der mangler sms'er, bevismaterialer og alt muligt. Når man vi har et udvalg, vi har selv været med til at udpege de folk, der er med i udvalget, som støtter vores agent. Hele det der show, hvis det skete i privatlivet, man ville få otte år i fængsel. Derudover kom der den der tegning og sagde, at der er noget urimelighed, derfor tegnede den. Så det er et lille kunstværk. Jeg synes, det er et godt kunstværk. Jeg synes, det første, jeg tænkte på, det var, at jeg grinede af det. Det var, fordi da jeg på et tidspunkt i gymnasiet lavede et kunstværk, kan vi godt kalde det. der var en person, der stod og holdt i nogle trammer, præcis sådan der præcis sådan der. Ikke? Det vi så havde gjort, det var, at vi havde malet en sky hen over hovedet. Ja. Men det var mest, fordi vi ikke kunne finde ud af at lave et hoved. Perfekt. Og så lade tegnet vi en sky, og så kaldte vi den sky. Ja, så tænkte jeg, det var fandme kunst, det ja. der. Ikke? Det var derfor, jeg lige grinede og af det. Det, Og så udover det, så har jeg lige været inde og se Another Brick in the Wall. Ja. Så det var den næste Perfekt. association, der kom. Ikke? Ja. Another Brick in the Wall. Den er der også lidt i det her med at komme ud i samfundet, synes jeg. Men bortset fra det, har vi nogle eksempler på i Danmark, hvor der er en politiker, der egentlig er blevet det gad jeg godt lige at vide øh, på et eller andet tidspunkt. Er der nogen politikere, der simpelthen er blevet sat i fængsel for at lave en forbrydelse? Nej, øh, jeg har ikke lige, en. jeg ved, der var en, der prøvede at blive politiker, som havde været i fængsel. Ja. Det synes jeg var Det var faktisk smukt. Claus her, ja. som havde været inde, og alligevel stiller op. Det synes jeg så. Jeg har heller ikke et personligt forhold til Claus Risker. men som koncept, at man kan have siddet i fængsel, afsonet sin straf, så er du clean. Ja. Og så stille op. Ja. Det kan noget. Ja, det, det, det er jo der, hvor man også kan snakke om, at man kan bevæge sig i samfundslag, men også i, i man har gjort noget ulovligt, og så blive politiker og repræsentere vi skal finde ud af, om der er nogen, der på et eller andet tidspunkt er kommet i fængsel, mens de har siddet i statsmæbet. For ellers så er det sgu da det smarteste at gøre for alle rockere. Undskyld, men ja. det er det da. Se at blive valgt, og så komme ind, og så kan du ikke blive dømt. Altså hvis du tager USA, og ja. jeg kan ikke være med at køre den herover, fordi Edward Snowden, ja. som jo netop var ude og sige for noget tid tilbage, jamen det han havde sagt dengang omkring overvågning, det var ja. sandt. Og selvom de havde stået der i kongressen og sagt alle de her ting om, at nej, det gør vi ikke. Nu er det kommet frem, det er rigtigt. Ja. Så kan du ikke gå tilbage, og du kan ikke kigge på det, og du kan ikke straffe dem. De kan ikke komme i fængsel for, at de har stået åbenlyst og løjet om. Ja at de har overvåget alle mennesker ikke? Ja. og det synes jeg jo et eller andet sted er at, at i det store billede når folk det tager kæmpe beslutninger som ja. påvirker rigtig mange mennesker at, at at det så for det første det der med at en eller anden lille fejl personligt kan fylde meget mere ja. og det andet i at jamen, hvis det jo samme var foregået uden for regeringen ja, det går uden for det, så var det, det gået helt altså så var du så var du røget fængsel, ja, ikke? det går ikke og det, og det giver det. jo ikke mening at man har den Nej. der beskyttelse på en eller anden måde Nej. der fejler demokratiet det er eller det. i hvert fald det som vi har i Danmark hvad det end er ja. Ja. men det var faktisk ikke det uh, artefakt. Ja, det var jo egentlig kasketten, jo. jeg havde med. Eller kasketten, ja. Ja, kasketten, det var kobbered, hvor der er både foran og bagpå. Cowboy-hatten. Hvad er det, den kan? Den det, der det er en Den er fed, fordi en cowboy, der er jo fri, og i, og i den vilde vesten, der er ikke alle mulige regler. Og øh, nu har jeg selv boet i USA fire år, og jeg kan nævne rigtig mange positive ting om USA. Mm. Jeg også nævne nogle, nogle ting, som burde være anderledes. Men, men for at tage de positive ting, The Frontier altså, hvem der ligesom gik for os. Der, der, er en mulighed. Du kan, du kan skabe din egen rigdom. Øh, det behøver ikke være økonomisk, men du kan skabe din egen frihed. Det er jo det, Kobberderen kan. Hmm. Han er også nogle gange alene. Ja. Altså, han står på egen ben. Er der et forbillede der i land for dig? Ja, jeg synes, USA kan noget. Ja. Det må jeg sige. Men også bare som, er der en Kobberder? Er der en rigtig ja. ægte hvor du sidder og tænker, ham der, han var, han var sej? Er der sådan ja, en eller anden? Ja, det er der. Han hedder Arnold Schwarzenegger. Sådan? Så det, som det, cowboy? Nå, som, ja, et store, ja. som et stort forbillede. Jeg vil også sige idol. Og i hvert fald øh, pejlemærke for mange af de ting, jeg har lavet. Det er fundet tilbage i Arnold Schwarzenegger. Hvorfor ham? Ikke, ikke som bodybuilder. Det, var, det, det, det sagde jeg mig ikke. Men, men de roller, han har haft igennem tiden i, i store Hollywood-film, det, det er sådan noget, der har sat sig i mig. Mm. Øh, og så det der med at komme fra et andet land, og så flytte Østrig, og så ind til, til, til USA, og bare sådan, he did it. Ja. Yeah. He fucking nailed it, altså. Det gjorde han. Han prøvede også at stille op, men måtte ikke. Fordi han, han, måtte han ikke, ikke native, stille op ikke? som præsident, men lur mig, om han ikke var blevet det. Han blev bare guvernør i Kalifornien, ikke? Jo. Og gjorde det godt. Øh, der er nogen, der mener, ikke? Nej, men jeg synes også, at han er Så jeg han vil sige, at det der med gjort. Ja, altså, det, altså, der er jo også sådan et... Men han er bodybuilder, og hvorfor skulle han også kunne det? Men han, han har gjort det. Han har vist det. Øh, så, så, derfor tog jeg den her kasket med. Og Gitte Stallone gjorde lidt det samme. Gitte Stallone. Birgitte Nielsen, som hun hed i frækker, øh, en politiet tillader. Ja tilbage i 80'erne. Hvad gør du med din øh, erfaring i erhvervslivet, men din krøllede hjerne jo, som det er en eller anden årsag, er blevet til? Øh, jeg har ikke helt fundet ud af, hvor jeg synes, altså, den. Er, jeg synes, den virker helt normal, Men det er måske nok bare i forhold til samfundet, den er krøllet. Ja. Øh, hvordan virker det? Altså i forhold til børn, hvad gør du? Altså hvordan? Øh... Jamen jeg tror helt grundlæggende, så er det vigtigt at gøre børn fri af de mange regler, der er. Og mm. det i sig selv er jo en udfordring, fordi der også er et fællesskab. Men ja. man bliver nødt til at vide, hvor man selv står, før man kan deltage i fællesskabet. Og før man har noget at byde på i fællesskabet. Og før man ved, hvornår ens grænse er... Øh, man har gået over ens grænse, og man ikke er. Mm. Så jeg bruger meget tid på at give bank selvværd og selvtillid ind i mine børn. Ja. Øh, det er ikke sådan, øh, sådan køllingforældre-agtigt. Det er mere et spørgsmål om... at sådan, Du skal selv lære at tage en beslutning. Du har et ansvar. Så jeg vil aldrig være den, der siger, nu må I kun tage tre stykker slik, og det er kun fredag. Jeg er lidt en anden skole, der siger, der er noget slik derude, det finder børn ret hurtigt. Og når de så har fyldt en helt skål op med slik, hvor jeg siger, det der, det giver ondt i maven det går ikke. Så hvad tror du, der sker, hvis du spiser alt det slik? Kan du ikke lige tage stilling til den, den, problematik? Ja, så får jeg nok ondt i maven. Ja, skal vi overveje? Og så kan man jo som forældre prøve at guide. Så jeg tror, i hvert fald for mig, at det er meget sådan at prøve at guide igennem, at de selv reflekterer. Så refleksion over, når ting som frygt bliver, så, så stille de spørgsmål. Er det en reelt frygt? Nej, det er det ikke. Okay, hvorfor er det ikke? Så det der med at stille spørgsmålstegn til strukturer, er noget, jeg lærer mine børn. Og nu er det primært min søn, fordi han er hovedet. Og det giver jo nogle udfordringer, når man så kommer ind i øh, i skole. For der er nogle strukturer, og der er en en lærer på et eller andet tidspunkt, der siger, nu skal I gøre det her, fordi jeg siger det. Ja. Og han udfordrer også lærerne. Og de har også nogle gange hans øh, bøv med, han er han er opdraget ud fra, hvordan jeg mener, børn skal være. Ja. Og hvordan mener Men, du? Altså, det, er hvad er det? Lærer. det er jo at sætte sig fri, og autoriteter er ikke bare noget, man skal tage for givet. Nej. Du må gerne stille spørgsmål, hvorfor skal jeg læse det der? Ja. Så er det lærerens opgave at sige, nogle gange er der ting, som ikke er så sjove, men forestil dig, hvis du kan læse den der tekst, så kan du også se amerikanske film. Ah, okay, så kan du godt være, at jeg skulle lære det. Ja. Så det der med, at jeg har manglet i min egen folkeskole relevans. Ja, så jeg, altså, meningen med det hele. Hvorfor? Relevans. Hvorfor? Ja. Og jeg stiller mange spørgsmål, og jeg kunne heller ikke sidde stille, jeg, jeg, jeg har ikke en eller anden diagnose, men jeg, jeg har meget krudt i røven. Uh, og det har min søn også. Så det der med, hvis det er relevant, så kan han lære ting ekstremt hurtigt. Mm. Men hvis det er irrelevant, og sådan havde jeg det også selv, så er det meget svært. Mm. Så bliver det sådan, hvorfor skal jeg det? Hvorfor er de andre bedre? Jamen, har de andre måske trænet det der i 10.000 timer? Ja, det har de. Okay. Så er det nok fordi de synes det var mega sjovt at træne fodbold. Mm. Synes du det er sjovt? Nej, jeg vil hellere spille basket. Godt. Hvis du spiller basket, så skal du også trænes og nu er han rigtig dygtig til basket. Så den der med hvis man kan introducere relevans, så det prøver i alt. Nå, ja. hvorfor skal jeg nu læse 20 minutter hver dag? jamen det kan jeg godt se, det kan virkelig en lille smule ligegyldigt, for du vil hellere lave noget, der er sjovere end lige det der. Men det skal du, fordi hvis du kan læse og skrive, så kan du skrive din egen historie. Han elsker at finde på historier. Mm. Så hvis du kan skrive og læse, læse og skrive, så kan du selv læse din historie op. Du kan selv skrive din historie. Okay. Så nu, da jeg var i sommerhus sammen med min far, ham og jeg, så har han lige skrevet en halv af fire sider, med helt tæt skrevet blyant, og ja, ja, det er 8. klasse, der var masser af fejl. Han blev så irriteret til sidst, så han gad ikke at have historien alligevel. Så sad jeg og renskrev den, så den også var læsbar. Jeg havde ikke bedt om, at man sidder og skrive en halv dansk stil på en halv time, fordi jeg rendte rundt og ordnede have, ikke? Men det gjorde han, fordi han synes det var pissefedt. Så ja. jeg tror, at prøv virkelig at hive relevant frem. Det prøver jeg i den måde, jeg opdrager på. Relevans. Relevans, relevans, relevans. Og hvis der bliver nej, okay, hvordan er det så lige, vi kan gøre det relevant? Øh, og også tilbage til, vi, vi snakker meget om det der med gaming. Øh, de spillede meget Fortnite i en periode. Det blev lukket ned. Og der er meget skærmtid, apropos medier. Mm. Det er har også sin egen ultrakanal til, ja. til, børn, hvor de tager, og der kommer vi nemlig for det, ved, det, må være interessant også for dig, det er, nu laver vi nyheder i børnehøjde, hvor jeg sidder sådan, så nu skal børn høre om Ukraine-krig og alt muligt andet. Er det relevant for børn? Er det en trussel for børn at vide? Kan de undgå at få den samme? De kan sagtens kapere det, det er jeg ikke så bange for. Men mit spørgsmål er, det virkelig relevant, at en offentlig tv-kanal skal præsentere død og ødelæggelse i børnehøjde? Er der, vil der ikke være noget andet, der vil være mere relevant? No. Og det er der også fragmenter i noget af det, der kommer eller min søn, 8, skal sidde og se øh, om menstruation. De er meget pædagogiske, når de forklarer det, og jeg skulle ikke. Vi snakker meget om, at man kan have humørsmængninger øh, forskellige tidspunkter. Det er jo sådan ret vigtigt at vide, at det, det findes. Og det er der ikke noget galt i. Vi er forskellige mænd og kvinder. Det, det kan vi sagtens. Det er bare ikke altid, at timing og relevansen er sammenfaldende med alderen. Hmm. Så derfor så øh, stiller jeg meget sådan et spørgsmål om for eksempel ultra, er det, er det, sådan... Og det bliver så i det voksne, der prøver at sidde og... Hvordan vil et børn opfatte det her? Ja. I stedet for at sige, skal de overhovedet se det? Skulle vi have noget andet? Og der mangler der en stemme for børn, der repræsenterer børn. Ja, fordi hvad vil børnene egentlig gerne høre om? Hvad vil de gerne høre om? I stedet for at fortælle dem som voksne, det her skal I høre om ja. på børnesprog. Ja. Fordi det giver ikke mening. Det giver nul mening. Jeg vil sige, når du siger relevans for mig, så sidder jeg også og tænker, at... Relevans er noget, man kan gøre noget ved selv som menneske. Så relevans, altså det kan jo godt være, det er relevant for samfundet, og det kan være der. Men i bund og grund, hvorfor skal vi vide en masse ting om noget, vi ikke kan gøre noget ved? Ja. Det er den ene ting. Ikke? Yes. Og, og det synes jeg er at, at give børn et indblik i, give en otteårig eller min søn et indblik i, hvordan man håndterer menstruation. But why? Hvad ja. kan han gøre ved det? Ja. Altså, Han kan ikke gøre noget. Så så er det noget information, men jamen, er han overhovedet interesseret i det? Nej, han er interesseret i alt muligt andet. Ja. Ikke? Men relevans i forhold til at kunne gøre noget ved det, der, er, der er to ting i det. Den ene ting, det er stresselementet. Fordi hvis der er noget, der er, stressende, så er det netop at få en hel masse ting at vide, du ikke kan gøre noget ved. Ja. Så sidder du der og tænker, at jeg kan gøre noget, ja. så lad dig være. Altså, jeg kan ikke gøre noget ved det. Ja. Så lad være med at komme med det til mig. Så jeg kan godt forstå, at den der stressdel er af dig. Men det, der lige slog mig også lige før, det var det her med, at, at du stiller spørgsmålstegn ved det. Jeg har det samme med min søn. Han sidder også over skolen. Og vi skal tilbage til det okay. der er din søn. Han er 11, ja. han er 11 ikke? men han er jo også der med, at når læreren siger, hvad han skal lave, det kan han godt finde ud af, og så siger han så, jeg skal lave det på side det er det, og så siger han, hvordan skal jeg lave det, så skal du regne, det er det, det. og så kommer det sidste spørgsmål, hvor læreren så siger, nu er det slut, ikke? hvorfor skal jeg lave det? Og det ved jeg ikke, nu skal du bare lave det. Ikke? Så ja. man kan sige, hvad skal man lave, hvordan skal man lave det, er der overskud til som lærer til at håndtere med, måske med 20 børn, eller 25 børn, eller 28 børn. Og så, men i det øjeblik, hvis alle sammen kommer og spurgt, hvorfor. Ja. Og der har jeg også sagt til, ja, så må du godt lige vente lidt. Altså det er okay, at de ikke kan svare på alle ja. dine spørgsmål, ikke? og det er jo også vigtigt. Men krøllen på det her, og jeg vil gerne vide, hvordan du håndterer den der med, hvornår sætter man sin grænse til sine børn og siger, at I skal også kunne eksistere i samfundet som det er nu, selvom man ikke er fan af det mm -hmm. eller man synes, der er en anden vej ind i samfundet jeg synes jo, hvis vi tager frygten som vi snakker om lige før min holdning til frygt er lidt at det er noget, man, ikke, man kender ikke til tingene Mm -hmm. Vi ved ikke, hvad det er, der er, derfor mm -hmm. frygter vi det. Så det er uvidenhed, det er det, er det ukendte, vi frygter, det mm -hmm. vi er bange for. Det er mørket, det er mm -hmm. alle de her ting, vi er bange for. Men den nysgerrighed, man så får, mm -hmm. som du har, mm -hmm. altså du frygter jo ikke, du frygter nok noget. Det ved jeg ikke, om du gør i virkeligheden. Yeah. Måske, måske ikke, men anyways, nysgerrigheden er jo opskriften på at fjerne frygten. Yeah. Så det der med at stille spørgsmål og få svar og mm -hmm. få relevans, det synes jeg er vejen ud fra frygten. Ja. Så stille de der spørgsmål. Ja. Det er bare for lige, at vi startede og snakker om frygt, nu snakker vi om det her med, med nysgerrighed og relevans, og få taget det ind. Det? Men, og, men det, din point er jo rigtig vigtig, det er, at man skal sameksistere, og det er jo der fællesskabet, og det, det respekterer jeg også at sige. Vi kan jo ikke bare øh, gøre, som vi vil, som individer. Nej. Så bliver det anarki. Det går ikke. Og det må man gerne lære sine børn. Jamen, det kan godt være, at det ikke er ikke relevant øh, for lige præcis dig, men det kan... Lad os bare tage dit eksempel med din søn. Min søn siger, hvorfor har vi så dårlig en læsebog? Den er røvkedelig, den historie. Og den er fandme kedelig, det må <laughs> jeg sige. Det forstår jeg godt. Men i mange forskellige børn i jeres klasse, mange forskellige, har forskellige interesser. Så det er jo noget med, at man skal prøve at finde noget som alle, og så kan du selv, når du har lavet de her lektier, så kan du læse din egen bog, men for din interesse. Så det er et meget godt eksempel på, at alle 24 elever kan ikke få en dyb Sorrow explanation hvorfor er du lige skal ja. læse det der? Det, det kan man ikke. Så det er jo der hvor man skal lære sine børn. Jamen nogle gange så det er okay at stille spørgsmål, men du kan bare ikke altid få svar. Det er sådan er det også. På ring ja. du ind til skat, så får du heller ikke svar. <laughs> så kommer du <laughs> nummer 300 i køen. Ja, ja. Så, det, så det er jo at lære og det er jo at mestre, at nogle gange får man ikke det, det kvalificerede svar. Og det er okay. Ja. Så og det er jo okay. Man skal jo også passe på vores gode folkeskolelærer og privatskolelærer. Og netop for at prøve at lære fællesskab, startede faktisk vores, begge vores børn i offentlige institutioner. Og efter et år tog vi vores søn ud af folkeskolen og ind på en privatskole mindre, og der var mere struktur, bedre ledelse, og der var mange gode grunde til, at vi skulle gøre det. Men det, den oprindelige tanke var faktisk, det er meget vigtigt, at du kommer ind på en folkeskole. Det var sådan meget logisk, i hvert fald for mig, at sige, ja, men så lærer man, og man møder alle mulige. Øh, problemet var bare elendig ledelse, og hvor man bare tænker, okay, samfund, her producerer vi den næste generation, som skal ud på arbejdsmarkedet som dag, og vi giver bare så dårlige rammer. Og det var endda en af Danmarks bedste folkeskoler ifølge deres egne målinger, hvor man bare tænker, okay, hallo, hvor er politikerne henne? De sidder og snakker om Ukraine, skulle vi ikke bare snakke om, hvordan vi lige får verdens bedste folkeskoler? Ja, lad os starte med noget, der er relevant for Danmark. Ja. I stedet for at og, ja. og, og nogle ting. gange så udelukker ja. de også sådan, nah, men nu er der, nu krigen. der Ukraine. I, ja, ja. Men vi skal jo stadigvæk. Der er jo nogle andre ting, vi også skal. Så det er det der med at flytte fokus over. Men hvis jeg skulle sende et frygtbillede ud, så er det, at vi uddanner simpelthen vores børn, ungdom for dårligt, så vi ender med at have et land, hvor vi ikke kan tænke selv. Hvis vi det er jeg ja. meget enig i. Ja. Altså, men hvad er det, altså, det kan vi godt blive enige om, fordi jeg vil gerne lige gribe det der med, jeg er også mere der, hvor det er at det, de lærer, det er faktisk at være sammen med deres venner. Og det er mm. det, der er det vigtige. Det er det sociale, det her samvær, og så det der sam eksistere og kunne se, at, at ens kammerater i ens nærvær har nogle andre behov end en selv. Det synes jeg, det er det, de lærer. Men hvis vi lige skal gribe den, hvad, hvad skal vi gøre? Altså, hvis vi skulle lige skulle køre ned ad den vej, hvordan, hvordan er Folkeskolen til, at det rent faktisk bliver noget, der er relevant? Jamen altså, man vil i hvert fald ikke drive en virksomhed, som vi driver en folkeskole. Nej. Og øh, så kunne man sige, at man er en folkeskolevirksomhed. Ja, på mange måder. Så vil jeg faktisk se, det var i hvert fald et perspektiv man kunne have at sige. Okay, vi skal have en velfungerende ledelse, mm -hmm. og hvis vi skal have de ansatte, og lad os bare sige det er børnene, der er ansat, bare for at, jeg vil sige børnene var kunderne, men det kan ja, godt være det er mig, der ja, er skæv på en det, dag. Det, det. Det var det. Det går også. Ja. Det, det, er, det er fint. Ja. Det, spørgsmålet er lad, lad, så lad os bare gøre det. Det gør ikke så meget forskel for mig. Nej. Der er noget der bliver solgt og noget der bliver købt. Ja. Og dem, som køber, og hvis det er børnene, det kunne også være, det var forældrene, ja. der kommer ned, men det er sådan set fint nok, så må man jo lige kvalitetssikre sit produkt. Man bliver jo nødt til at have noget feedback, ja. og så skal man passe på med ikke at blande feedback, for vi får ikke også feedback ind fra regnskabsprogrammet. Nej, det, det, det skal vi også kunne sådan få kvalificeret feedback. Ja. Du skal ikke bare have forældre, min søn får ikke nok af det og det og det og det. Vi kvalificeret feedback arbejdsgrupper, hvordan man driver en virksomhed. Vi har Trustpilot med alle, alle mine virksomheder. Jeg er i 10 virksomheder. Det er alt vigtigt for os, det er Trustpilot. De har også deres mangler, så det er jo ikke bare det, vi lytter på, men det er en af parametrene. Okay, mm. hvis ikke vi ligger højt der, så er der noget galt med vores produkt. Ja. Så der, det er jo bare, vi bygger noget, vi tester det på vores kunder, og kunder kalder jeg, og jeg jo det også bruger. Har ja. kunder? Jo, hvis jeg skal forklare, hvad det er, vi sælger, så har vi nogle kunder, vi, vi, men... Vi omtaler dem som brugere. De bruger mm. vores system. Vores systemer ja. skal virke. Lave vi har en service, system. som de bruger. Service. Ja. Og hvis ikke de kan finde ud af at bruge vores system ordentligt, så er det, fordi vi ikke har gjort det godt nok. Så skal vi lave det om. Mm. Øhm. Og eleverne er brugerne af folkeskolen. Jo, 100. Det er ja. et, og man kan jo også bare, det er både eleverne og forældrene. Ja. Så når jeg sidder og ser et DR-program, hvor at øh, en CEO for Netcompany sidder og er stolt over sin virksomhed, så tænker jeg, okay, Danmark, vi er det sted, at man skal være stolt, når man har tjent en milliard på at lave lorte IT-produkter. Det, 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 vi er jo helt off i vores forståelse af, hvad man skal være stolt. Der er ikke noget, man skal ikke være stolt over, at man tjener en masse penge. Altså, det kan du bare altså, være stolt over, hvis du kunne drive Danmarks eller verdens bedste folkeskoler med det system, man har lavet. Så kan man være stolt. Fanden man ikke være stolt over at tjene en milliard. Nej. På lort. Nej. det er jo den, det er ja. en skændsel for Danmark, at Netcompany har leveret så meget lort til det danske samfund, og man stadigvæk bruger tid på at rose firmaet bag. Det er jo åbenlyst som IT-mand, hvor dårligt det, der bliver lavet, er. Og det er åbenlyst som IT-sikkerhedsmand, hvor dårligt det er. Jeg og ved ikke, om du lige har været... sikkerhed, her. Prøv at høre, der var en journalist, jeg kan ikke huske, om det var i IT Watch eller Computer World, de siger, at vi har, vi har gjort det og det, vi, vi har billeder og skærmbilleder, hvorefter deres kommunikationsdirektør, godt nok midlertidig, melder ud og siger, ja, vi har håndteret situationen rigtig godt, men vi er jo blevet høvlet igennem medierne. Øh, ja. Fordi jeres altså, IT-sikkerhed med, med password, der hedder Netcompany 123, er blevet brugt. Ja. Jamen, de er jo ikke blevet brugt mere, eller hvad det var. Så skrev den samme og der var, jeg tror, 200-300, der havde liket det der opslag for vedkommende, ja. hvor jeg bare tænkte, hvad er det, de liker? Der er ikke noget at like. Det er dislike, hvis vi ja. skal noget som helst. Der er ikke et like, du kan sætte på deres svigtende IT-sikkerhed for Danmark. Ingenting. Så skriver journalisten selv som en kommentar. Jamen, vi er jo dokumentation for alt det dårlige sikkerhed, I har. Og så sådan, det fik så 40 likes, så det fik måske 20 procent af alle de likes, vedkommende har fået. Og det er jo så tilbage til ikke bare frygt, men også falske nyheder. Ja. Og det vil slet ikke været inde over, men hele det her AI-genererede nyhedsflow og alt det, folk lapper det bare i sig sådan helt subjektivt. Ah, men det er også godt, der nu har jeg også ryddet op og sådan... Nu selv ved jeg det, André, som er CEO for Netcompany, og siger på Open TV, ja, der sov jeg ikke så godt om natten, mens det gik på. Nej, det forstår jeg fanden ned med godt, du ikke Nej. gjorde. Fordi du er jo spidsen af det lort, de har lavet. Ja. Men de var sådan, ja, men nu har vi sådan justeret op på det, bare sådan, hvordan kunne det overhovedet ske? Hvorfor har I ikke har haft sikkerheds, ekstern penetreringstest og alt muligt andet i en IT-virksomhed med 7.500 ansat, og I har ikke styr på og, og, når det er så sagt, det ved du også som sikkerhedsekspert, man kan ikke helt gardere sig. Nej. Men man kan gøre rigtig meget. Og man, kunne og, og, med password, det. og man kunne starte med passwordet. Og ja. man kunne starte med passwordet. Og det er jo der kernen på den. Men det, det er et område, hvor vi heller ikke har været helt endnu. IT er så svært, så som forældre ved man ikke, hvordan er det, man holder sikkerheden? Hvordan sikrer vi vores unge, når de bruger vores somi? i Altså indstil ja. bare YouTube. Nu har jeg prøvet med min søns YouTube. Hvordan? Det er fandme svært. Ja. Det er ikke bare noget, man, mennesker gør. Ingen gang. Jeg har IT-baggrund. Hvad sidder for Arh, hvad fanden er det, man lige sørger for, at der ikke bliver lavet jeg ved, er det profilering af ens person, og hvad der er, man sidder det er ja, et kæmpe hul. Det at sidde som forældre øh, og tage stilling til, hvordan skal jeg sætte det her op for mine børn? De har ikke Forældre har ikke den fjerneste øh, idé om, hvor de skal starte, fordi ja. det er så komplekst. Super. Og de er vævet ind i en verden af IT-teknologi fra Microsoft, fra Google og fra Apple, og alle tre har hver især øh, forskellige måder at gøre det på. Og de forlader sig på, at at producenten gør det bedste for, for deres børn og for dem. Ja. Og, og, og tilbage til at follow the money. Ja. Så hele den del er det med, at man bliver profileret. Uh, follow the money. Der er nogen, der tjener penge på det. Og de tjener styrtende med penge hos Fortnite. De tjener styrtende ja. med penge med de tre virksomheder. Ja. Så de tjener jo penge på os og på vores børn. Og forældrene har ikke værktøjerne til at gøre noget ved det. Mm. Og det er sådan, forældre er magtesløse. Og ja. børn de er måske også et eller andet sted magtesløse. Det jeg vil sige ved det, fordi det du sagde før, og nu vil jeg prøve at gribe denne her, fordi slikguiden, nu skriver jeg her slikguiden og tekguiden, fordi du siger til dit barn, når de, du må gerne gå over, der er slik, går du over og tager det der slik, og så siger du, fordi du ved det her, du ved godt, at du er, du er informeret, at du har viden omkring, hvad slik gør ved dig. Mm. Så du siger, jamen, tag du bare til slik der, og så spørger du så, øh, så, hvordan tror du, det går med maven? Ja. Og så ved du jo godt et eller andet sted, at der er noget usundt i det der. Ikke? Men hvis vi nu så for eksempel siger, at nu er der hele den store verden af AI og TikTok og Sony og alt det der, så kunne du jo sige, at nu går du bare på nettet, og så tager du det, som du gerne vil lege med der, og så siger du så, hvad tror du, det gør ved dig? Og det ved du ikke engang. Nej. Så du kan ikke engang sætte dig ned og sige det der. Og så, så tænker man, hvad skal man så gøre? Ja. Altså, hele verden står åben for en med teknologi, og man kan sidde og sige, jamen, gå du bare i gang med det. Og så ser vi på, hvordan... Altså, hvad, hvad tror du selv, hvis du selv skulle reflektere over hvad det så vil betyde for dig? Og du kan ikke engang guide dine børn der, fordi du ved ikke, hvad du skal gøre. Ja. Og den synes, den, jeg synes bare, det lige var interessant. Også fordi... Det skal vi også tilbage og snakke om med teknologi og dine børn. Og det, der er måske er i virkeligheden hovedpointen i det, der der mangler en slikguide til Internettet, ja. til internettet, ja. til SoMe, til teknologi generelt, AI herunder. Og en, der er troværdig, fordi der er virkelig også meget meningsdannere på den ene side. Der er ja. dem her, der frygter skærmene, og så er der ja. dem, der er tilhængere af det. ikke Fordi hvis vi ikke har AI, så redder du ikke din virksomhed, hvis du ikke følger med på bølgen og alle de der ja. ting. Ikke? Hvis du ikke tager det til, der den nye teknologi, jamen, øh, så, så er du fortabt. Ja, men det er jo et frygt igen, vi kører der. Ja. Det er den cyber-manuel, du læste op i starten, ikke? Jo, det er fire der ikke ja, og der, der, der er det lige så meget også fear of missing out men det er ja. også fear of uh, earning money altså ja. der er sådan, hvis du ikke kommer med på bølgen nu ja. så er der nogen der tager dit arbejde ja, ja. Ikke? og så kører du på den ja, del det er men du har en pointe øh, når man ikke ved hvad ting gør ja. så back to the roots plejer jeg at sige ja. det, det er ud af lege det tager du ikke skade af nej så gå tilbage til det du ved så, der er sundt. Så, så, så gå tilbage til det du ved er sådan og det træner jeg faktisk min søn i så han er når han har legekammerater over, og de gerne vil spille på hans 11 skærm, Tre. Sige, når vi kan spille en time, og så er det det, og så skal vi ud og lege. Så overholder han det. For han siger, jamen man bliver dum af at spille for meget. Siger han selv det? Ja. Har han sagde hvorfor? Det... Har du spurgt ham, hvorfor tror du det? Ja, men det ved han godt. Ja. Det, er, det, er, hele den der med, at man ikke har menneskelige relationer, alt det, men det kræver sindssygt meget overskud og tid. Altså, vores børn bliver hentet klokken 2 om eftermiddagen. Ikke? Der er ja. rigeligt tid til at påvirke i, at prøv at høre, det handler også om noget andet end bare at sidde og det er jo udfordringen. Det kræver viden, som vi ikke har. Hmm. Så derfor så nogle gange må vi bare sige, at jeg ved, det bliver for meget at spille, hvis du sidder og spiller hele dagen. Så mangel på bedre, du har maks en time. Og nu har vi så introduceret, hvis ikke du spiller en time, så er der gået bedre. Hmm. Så er der et point for hver minut, du ikke spiller hver dag. Det skriver en nøgter ned på en liste. Jeg fik tallet at vide i dag. 532 kroner skylder jeg. Det er inklusiv også at hjælpe mig i haven. Men 532 kroner. De penge, Halvdelen går til børneopsparing, mm. den anden halvdel går på fysisk legetøj, som ikke har noget med skærmen at gøre. Og det er jo bare at lægge nogle mekanismer ind, som gør sådan, okay, han er faktisk motiveret for ikke at se skærmen, men det er ikke en straf. Så han har stadig valgt muligheden for at gå op og sige, jeg vil spille en time i dag. Ja. Og jeg er sådan, do it. Du kan ikke spille alt i verden. Du kan ikke spille inden for de her rammer. Ja. Det minder faktisk lidt om din slikskål så, ikke? Det, det, Fordi du har en skål, det, det, hvor du putter slik i, yes. men nu har du en, en skål med en time, ja. og gør som du vil. Ja. Men hvis du gør det, så, øh, så har du brugt et værktøj, der hedder, jamen hvis du ikke gør det, så er der en eller anden form for belønning, hvor du kan se noget fremtid i, at der er nogle penge, der kan tjene sig op, og så videre, og så videre. Ja. Øh, så på den måde, så er det jo egentlig en... Men det, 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 er stadigvæk ikke den der rigtige, du får ondt i maven ting. Jo, fordi han har fundet ud af, at han bliver dum. Ja, ja. Måske, han ved godt, det ja. er det samme, men det er, jo svært, det er jo svært at vide. Det er jo fordi, jeg ved, vi ved ikke helt, hvad det gør til de skærme. Nej, det er det. Og vi ved, at noget af det er godt. Der ja. er, bare Fortnite, der er en masse strategier. Hvor bare sådan, hvorfor er der ikke et Fortnite-spil? Hvis der er nogen af lytterne, der sidder, vi har et Fortnite-spil, som ikke er til 12-årige, men yngre. Men det handler om det samme strategi. Man er team, man kan sidde flere og spille. Det er ikke nødvendigvis døde og det er ikke det, de har våben, de skyder, det er ikke det, der er men det er for ældre. Mm. Men fordi man ikke ved, hvad det gør, så handler vi ikke lige så effektivt. Hvis vi havde vidst, hvordan rygning havde ødelagt folks lunger, så var der røget mindre. I dag er der ikke lige så mange, der ryger. Konsekvensen kom bare 10, 20, 30, 40, 50 år efter. Ja. Så der mangler noget, og det er derfor, okay, back to the roots, det er sgu nok ikke helt sundt at sidde ind bag i lukket. Lad os prøve at tage The Good Side of AI and The Bad Side of AI, hvis man kan sige det sådan. Ja, eller først, hvad, hvad mener du, AI er? Ja. Øh, det er jeg glad for, at du stiller det spørgsmål. Jeg synes, at mange taler om AI på en helt skæv måde, som om det er et eller andet mirakelmiddel. Jeg tror, at den aller, allerbedste måde at se AI på, det var ligesom da internettet blev introduceret. Internettet kan du ikke bruge til noget som helst. Altså, som seriøst, ingenting. Mm. Det, det, det er 0 og et tal, du kan ikke bruge det. Men da der begyndte at være webshops, der begyndte at være kald over nettet, man kunne ringe gratis. Mm -hmm. Det var jo helt sindssygt. Du mm -hmm. kunne ringe til en i USA gratis, så begyndte det at kunne noget. Mm -hmm. Ho, man kunne begynde at chatte, åbne chatrum. Nu begynder det at give mening. Mm -hmm. AI, sådan lidt groft sagt, en til en. Det er en ny motorvej, det kan noget. Mm -hmm. Nu skal vi bruge den. Og the bad side, det er, du kan sætte en maskine til at gøre noget som mennesker har gjort før. Det vil sige, nu kan du sætte en algoritme til at udføre det, som mange mennesker skulle gøre. Hmm. Her tænker jeg ikke, at der er en masse mennesker, der bliver fyret, men opfindsomheden den gør, at lige pludselig, så bliver vi overdønget af alt muligt, hvor der ikke er en naturlig begrænsning, som der ville have været, hvis det var mennesker. Jeg kan bare komme med et helt konkret eksempel. Jeg kan lave en AI, der ringer alle danske mobiltelefonnumre op, og sælge dem et eller andet. Helt irrelevant. Det kan også være, at produktet ikke engang eksisterer. Men på én tryk, så kan alle blive ringet op. Og det koster mig ikke noget. Hvis jeg skulle have gjort det uden af, I, så havde det altså været rigtig mange mennesker og meget dyrt. Derfor ville det aldrig ske. Så du kan, du kan sætte ting i værk, som er fuldstændig uoverskueligt. Prøv mm. at forestille dig, hvis hele verdens telefoner ringede på én gang. Altså telefonen ville gå brydende ud og alt muligt andet. Det kan man med. I. Det er den dårlige ting. Det er, at der ikke ligger en naturlig, iboende begrænsning i ting. Hmm. Så det er mennesker, der skal ind og begrænse og sige, det vil vi ikke være med til, det gør vi ikke. Så når man hører samfundet sige, at vi sammenkører lige alt data, så er det jo fordi, man kan, hmm. men det er ikke indsat, at vi skal. Nej. Så det er the bad things. Det er, at vi sætter ting i gang, fordi vi kan, ikke fordi vi bør eller skal gøre det. Nej. Det er the bad things. The good things. Før skulle vi have rigtig mange mennesker, der skulle sidde og regne ud, hvorfor en sygdom eksisterer der er en naturlig begrænsende. Der kan vi bruge AI. Der kan vi, og det er jo sindssygt, hvad man kan. Det er, altså, det er jo helt vildt. Vi ja. kan løse problemer, vi ikke har kunnet løse før. Fordi vores computerkapacitet er blevet markant større. Jeg havde selv en virksomhed, der var bygget på AI. Vi lancerede den tilbage i 16-17. Og fem år efter solgte jeg virksomheden, den hed Paperflow, scannede dokumenter. I dag er det sådan rimelig commodity til at scanne. Det var det ikke på det tidspunkt. Og det AI, vi kørte, det var slet ikke der var der ingen, der anede noget. Men det var inden, at det var på folks læber. Hmm. Men vi brugte AI til det. Så det var som et redskab. Så det er et virkelig godt værktøj i værktøjskassen. Det at affyre noget som et projektil i forhold til gevær, det er den, the bad side. Men, men du kan også bruge noget af alt det krig. Der kommer også en masse gode opfindelser ud af det, som hmm. ikke er våben. Ja. Internettet, det var altså også noget, der blev opfundet under øh, i krigstid. Så, eller i hvert fald som et militærredskab, så så det er det, AI kan. Ja. Og vi, vi, kommer ikke udenom det. Man kan heller ikke snakke om, når er der AI der og der. Der er AI overalt. Det er ikke sådan noget, du kan finde det. Det er jo ikke sådan noget, der render rundt med et lille skilt. Altså, der er også internet overalt. Ikke? Ja. Så, så, jeg tror, hvis man ligesom ændrer begrebet, så er det, det er en mulighed, at man kan koble sig ind i det. Øh, og det at forstå AI, det, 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 er en black box. Hvorfor gør AI sådan, det gør? Det er bare en stor matematikform, der ligger og kører. Stor algoritme, der er ekstremt effektiv til at lave udregninger og accelerere ting, hvis man har brug for det. Ja. Men vi skal accelerere det gode. Ja. Vi skal ikke accelerere, at vi bare ringer op til folk. Ja. Men at accelerere forskning og ja. accelerere de her datasæt, det giver, det giver super god mening. Det giver heller ikke mening at accelerere AI-genereret indhold. Men det, det er fuld, det, det kører fuldt speeder i bund. Ja. Og det er måske faktisk hovedpointen i AI og vores samfund. Hey, stil lige spørgsmålet. Du stillede din søns spørgsmål også. Behøver vi at effektivisere det? Altså at effektivisering. For hvad? Hvad er det vi får? Bliver vi mentalt sundere af at gøre det her? Nej, vi bliver meget mere effektive. Ja. Hvem har sagt, at, at det er en universel ting, at vi skal blive mere effektive? Hmm. Nej, vi skal da begynde at sige, vi, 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 vi skal være mere nærværende, vi mere skal relevante. være relevante for hinanden, ja. vi skal have relationer til hinanden. De sociale medier skulle ikke skabe bedre relationer. Ja, men jeg har mødt fjernom. nogle mennesker, jeg aldrig ville have mødt før. Ja. også altså, to. Ja. Vi havde ikke mødtes, hvis det ikke var for Helt sikkert, ja. Det er jeg glad for. Det er også. De vise ord fra, øh, fra Werner Valør her til sidst, hvis vi skal tage øh, efter sådan en samtale her. Hvad sidder du så og tænker? Hvad, hvad er de vise ord ud til dem, der sidder og lytter med og ser med? De vise ord, øh, synes jeg faktisk godt kan tage udgangspunkt der, hvor vi startede. Altså hele det her. Don't fear. Altså dig. Frygt ikke. Og så gør dig fri. Så det er to F-ord. Ja. Frygt frihed, og så fuck, hvad andre tænker om dig selv. <laughs> Tre F'er. Sådan. Det, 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 der med, at du kan være ro i dig selv, og sådan, det, betyder, det skal ikke være på bekostning af nogen andre, men tag dig selv ind og så sige, det kan godt være, at folk synes, jeg har en grim trøje på, jeg har lang skæg, eller jeg er det ene og det andet. Men du kan stå i det selv og være afslappet og ikke være bange for, hvad andre tænker om dig. Og især til de unge. Somi jeg plejer bare at sige, når, der er nogen, der laver en stor tale til de unge, kommer rundt meget vidt omkring, så mit, mit korte råd, det er at slukke TikTok. Ja. Øh, og det er ikke at forvise folk, de må aldrig gå derind. Men der er så mange negative ting ved ikke at kunne kontrollere det der. Jeg, havde, jeg skulle putte min søn, og vi var på besøg hos nogle venner, der havde, de havde et lidt ældre barn. Og den der tiktok maskinen lå bare bippet i baggrunden, og den var på lydløs, men den var så ikke helt på lydløs, for der var en eller anden indstilling, apropos det teknik, vi har sagt. Hvor var det lige, man slukkede det helt? Nå, men det er jo flymode, ikke? Altså, eller bare sluk telefonen, der skal telefonen overhovedet være i soveværelset. Så det der med at få nogle sunde vaner ind til børnene og sådan... Jeg snakker med min far, han er op i 60, snart op i 70. 70'erne altså hvis jeg var folkeskolelærer, eller hvis jeg underviste, så havde jeg en stor kasse, hvor de kunne lægge alle deres telefoner, og så låste den under timerne. Det er jo nærmest som om, at man bare sidder og, og laver noget andet, end det, man laver i undervisning. Det er det også. Så der, der, er nok, vi skal nok hjælpe de unge. Til det, skal det. Det. det, var lidt længere, men de tre F'er. Lad være at frygte noget, have frihed, og så sige fuck til, hvad andre tænker om dig selv. Vær, vær, fri. Det skal ikke gå ud over andre, men vær fri i dit sind, og det, det er nok det, som har hjulpet mig mest, det der, hvor jeg er kommet hen. Tak fordi du kom her. Ja. Det var en fornøjelse. Tak. Vi ses derude. Vi ses. Kan I have det. Hej.